video. I dag skal vi se, hvem der kan spise en mandarin hurtigst. Og vi skal selvfølgelig også lave noget mere, hvis vi kan finde noget. Ja, lad os komme i gang. 3, 2, 1. Hvor skal vi gøre skralden? Ved jeg ikke. Hvor læg det. Ej. Nej. Sæt du langt foran, mand. Ikke i seng. Ja, kom så Hjalte. Kom så Hjalte. Det er svært. Lige nu ser det ud som om Hjalte vinder. Det tror jeg ikke. Han smider bare alle mandarinerne i sengen. Væk med den. Og så skal det bare pilles op. Ud med det der. Væk. Der er stadigvæk skrate på. Væk med det der, mand. Ikke sådan, man spiser mandariner. Hvad siger til anden held? Nej. Du skal tygge den. Du vandt. Det var så nemt. Jeg vidste det. Kom igen. Jeg vidste, du var dårligt tale ting. Jamen. Vi ses i næste challenge. Så har vi fundet endnu en challenge. En teskefuld ketchup. Det er lækkert det her. Nej. 2, 1. Man bare kan se helt godt. Og du skal synge det. Jeg har sunget. Sang du mig i munden? Nej! Jeg bliver ved med at være noget på min. Du skal have det hele med. Det smagte ulækkert. Er du færdig? Ja. Jamen, vi ses i næste video. Tak fordi I så med. Husk like, del, subscribe og husk at lægge nogle challenges i kommentarerne. Ses.